gammel rygg ikke ordentlig mer enn 10-15 meter. Ja. Nogle steder, så jeg også ser man dem, og så sparker dem væk. Og der er lige dier over vejen der. Ja, det kan jeg. Ja, men det er... Papegøjer er nogle af de fine, der kan bruge redskaber. Tænk på, hvor mange organismer det tager, ja. Giver føde til, ikke? Ja. Så er der sikkert også et vis antal insekter. Det er der slet ingen tvivl om. Jeg vil ikke få lov at se fred her. Det er fordi, der er ingen fugle. Der er ikke så mange fugle her. Nej, det, det må være det. Ja. Det er det. Men lige henne ved vandtårnet. One, there two of them. Jeg tror, at de skygger lidt for hinanden. Det er noget. Se, der er en, der står der. Okay, så er vi sammen. Ja, lampe. Hvordan ser du?